Goddag og velkommen til Habris podcast. I dag der skal vi snakke om 3 ting. Og det første emne vi har, det er Habris. Og vi har jo lige åbnet siden. Og vi skal snakke om du stadig kan søge stillinger og alt muligt. Og så skal vi snakke om USA, hvor de jo lige har fået en ny møbelkollektion, der hedder Spiderwick. Og så til sidst skal vi snakke om, der ikke snart kommer nogle nye sjældne møbler, som vi aldrig har set før på Habbo. Det danske Habbo. Men det første vi skal snakke om, det er Habris. Fordi at vi åbnede jo lige her for en uge siden eller sådan noget. Og vi søger stadig stillinger. Og vi søger blandt andet en pixelartist. Hvis du er det, så skriv en mail til os på habris@live.dk. Og så skriver du hedder på Habbo og din e-mail og dit rigtige navn. Og så søger vi også stadig møbeleksperter, altså der kan gå ind på Habbo og se hvad de forskellige er værd. Og så skal du også skynde dig ind på vores hjemmeside lige nu, fordi at du kan altså være med til at bestemme Habris nye logo, hvis du ikke allerede har været inde og stemme. Og denne konkurrence løber altså resten af februar, så der er kun, 5 dage tilbage af denne konkurrence, hvis du stadig vil være med til at stemme om det. Og det næste vi skal snakke om her i Habris podcast, det er hvor vi lige skal en tur til USA. Der er nemlig kommet en ny møbelserie, der hedder Spiderwick. Og det kommer simpelthen nok fra bøgerne Spiderwick. Og der er altså 6 nye møbler derovre. Og de 6 møbler, dem kan vi jo lige tage. Det er Spiderwick Chest, altså en kiste, hvor en brun kiste med lædersnor omkring. Og så er der en desk, Spiderwick desk, altså et skrivebord. Og det ligner faktisk lidt det danske Area Master skrivebord. Og så er der Spiderwick Hole on Wall. Det er det de bruger i Spiderwick bøgerne til at hejse sig op med, hvis du har læst dem. Sådan en spiseskakt, hvor man hejser mad op. Og så er der Spiderwick Sheen Stone. You don't see us, now you do. Det er simpelthen sådan en usynlighedssten, der også er med i Spiderwick, som er en glasramme, som man kan hænge på væggen. Og så er der endnu en ting, man kan hænge på væggen. Det er Spiderwick Swords poster. Goblins don't stand a chance. Og det er simpelthen 2 ninja svær, eller hvad det hedder, sabler, eller nej, det hedder det ikke. Det er, jeg ved ikke lige hvad det hedder. Men det er i hvert fald sådan en træting, hvor der hænger 2 svær på. Og så er der Spiderwick Raven, det er altså det er en pind, hvor der sidder en krave, tror jeg det er, oppe på toppen. En krave eller en ravn. Jeg tror det er en ravn faktisk. Og det er altså de 6 møbler. Og hvis du kunne tænke dig at se dem, så skal du bare gå ind på habbo.com og så Brandenburg. Og så gå ind i kataloget under Spiderwick. Og så er det faktisk lige, det kan vi lige nå for med. Hvis du skynder dig, hvis du nu har tænkt dig at bruge lidt penge på det amerikanske Habbo, så som jeg synes det er smart at købe på det danske, men så kan du også lige nu, så er der tilbud derinde. Eller der er ikke tilbud, der er også Oscar Time derinde, som altså er de Habbo-møblerne. Men de går væk her om i dag. Og det sidste vi skal snakke om her i dag i Habris podcast, det er om der snart kommer sjældne ting ind på det danske Habbo. Fordi det er jo et stykke tid vi sådan har haft rigtig sjældne ting. Vi havde hjerter på spil til Valentine, men rigtig sjældne ting, det kunne være fedt. Det som de over i USA og England kalder Super Raws. Men altså vi har fået nogle frem, som måske kunne komme ind. Og det kunne jo være fuglebadene. Altså, og det var faktisk, det kunne godt have været inde på Habbo lige nu, fordi at ved den anden afstemning om sjældne ting, hvor at parasollen den kom ind, guldparasollen den kom ind, der kunne det grønne fuglebad faktisk også være kommet ind. Men det gjorde det ikke, der kom parasollen ind. Og så har vi også fundet en Coca-Cola plakat. Og det er altså sådan en kapsel, som der er sådan en grøn frø på. En grøn kapsel med en grøn frø på og bobler.
Og så infobussen, den kunne også være sej at have på den. Og så er der jo nogle af dem, som vi allerede har bare i andre farver. Det kunne jo være en Skydragon Lamp, som er en blå, lys turkis drage. Og nogle af puderne eller røg i andre farver. Ellers så kunne det jo være, og dem synes jeg faktisk er, jeg synes den sovepose, som vi har i Danmark, det er den grimmeste sovepose af dem alle sammen. Fordi i USA, der har man en lime, og en turkis og en guld sovepose, og dem synes jeg er flottere. Men så kunne jeg også få et dødningehovedgitar, som de også har i USA, den er også rigtig sej. Og så nogle af de andre slags tracks-maskiner, i brun eller i grønt for eksempel. Men det må vi jo se, om der kommer nogen ind. Men det var alt, hvad vi havde at vise i dag. Jeg håber, vi ses næste mandag.